Og det er krav, som de nye generationer på arbejdsmarkedet stiller, når de gør deres indtog i danske virksomheder. Søren Schultz Hansen, han er selvstændig erhvervsforsker med speciale i digitale indfødte på job, og hans næste bog bygger på en række feltstudier af de digitale indfødte og deres ledere på det danske arbejdsmarked. Jeg spurgte ham, hvad der sker, når de digitale indfødte dukker op på arbejdsmarkedet med deres vanemæssige brug af sociale medier og smartphones. De er jo ikke bare vant til at bruge de her, de er ikke vant til andet. Og det er den helt afgørende forskel. Det her er en generation, der har levet hele livet. Det er den første voksne generation, der har levet hele livet. Det er den første voksne generation, der har gennemført deres meget vigtige identitetsskabende teenage-tid, præcis samtidig med, at de sociale medier blev lanceret. Og det er, fordi vi andre er jo også vant til at bruge de her digitale medier. Den her generation er bare ikke vant til andet end det. Og det betyder, at en række af de dynamikker, som de har oplevet, og som de har bogstaveligt talt livslang erfaring med, en række af de dynamikker og logikker og rationaler og krav tager de med sig fra for eksempel de sociale medier og fra internettets interaktivitet og måde at se viden på og sådan nogle ting der. Det tager de med sig ind som krav på til arbejdet også, og krav til ledelsen også. Men betyder det så, at vi kommer til at opleve nogle af de samme konflikter, som vi som forældre til den generation har oplevet, når de for eksempel sidder og sms'er ved middagsbordet, og man ligesom skal stille regler op for den slags? Er det den slags konflikter, der dukker op på arbejdspladserne nu? Ja, det tror jeg rent faktisk også det er. At der er, altså det der er tale om, det er, at vi har faktisk en generation af digitale indfødte, som har levet hele livet med de her medier, og som derfor kvad de her mobile medier har gjort sig fuldstændig uafhængige af rummet. Men til gengæld er de blevet så meget mere forpligtet på tiden. Det kender vi jo som forældre netop det her med, at mobiltelefonen er jo ikke en fleksibel maskine. Den er ekstremt forpligtende. Den forpligter dem til at svare hurtigt. Og det er faktisk mere forpligtende end det fysiske samvær, de har med os. Og det synes vi er super uhøfligt. Men det, der er tale om, er faktisk, at vores generation, og det vil sige også lederne ude på virksomhederne, er en generation, der basalt set stadig baserer deres samvær og deres ledelse på en rummelig opfattelse af tingene. Men den her generation er kommet ud og er fuldstændig uafhængig af rummet, men til gengæld meget mere afhængig af tiden. Så der er nogle helt grundlæggende konflikter, når lederne hylder tilstedeværelse for eksempel. De hylder nærvær i ledelsen. Overfor en generation af digitale indfødte, som hylder til tideværelse, som hylder og kræver, at man er til tide, og som ikke efterspørger i så høj grad nærvær i rum, men nærvær i tid. Og det er klart, der er nogle grundlæggende konflikter mellem dem, der skal lede, og dem, der skal ledes, som på nogle måder ligner de konflikter, vi også har forældre, børn og unge. Og som du også var inde på, kræver, at vi ekspliciterer nogle regler. Altså man kan ikke forvente, man som leder, at der er nogle ting, som for eksempel, at man lader være med at tjekke sin mobiltelefon til et møde, eller hvis man sidder face to face. Hvis det ikke bliver ekspliciteret og gjort til en eksplicit regel, så sker det ikke. Altså grænseløsheden er det naturlige. Det unaturlige, det kunstige, det er grænserne. Og det kræver, det er ikke det samme som, at den her generation ikke vil have rammer. Tværtimod, det de i ekstrem grad efterspørger, det er faktisk rammer, fordi de har aldrig været vant til, at der er rammer. De er bare opmærksom på, og lederne skal være opmærksom på, at rammer er noget, man kunstigt skal bygge op. Det er noget, man skal eksplicitere. Der findes ikke en eller anden universel situationsfornemmelse eller sund fornuft. Fordi den sunde fornuft, som lederne bruger, er nogle gange diametralt modsat den sunde fornuft, som deres unge medarbejdere bruger. Men nu sidder vi her og problematiserer den her sådan yngre generation, som vi måske ikke helt forstår. Eller, altså, jeg er 52, ikke? Men jeg møder jo også nogle ting på min arbejdsplads, hvor jeg tænker, det her det kan gøres anderledes. Jeg er vant til at bruge nogle medier, nogle værktøjer, som gør, at jeg er mere fleksibel i min måde at håndtere mit arbejde på. Så vi kan vel også lære en masse af at hvad skal man sige, at få de her mennesker ind på arbejdspladsen og få forandret kulturen. Altså det er min og min forsknings helt grundlæggende forudsætning. Grunden til, at jeg overhovedet snakker med de her folk, det er selvfølgelig, fordi jeg helt grundlæggende er optimistisk i forhold til, at vi har at gøre med en generation, der har levet hele deres liv i en verden,
i sådan en digital, netværksbaseret verden, og derfor kun kender de krav og betingelser, der findes i sådan en verden. De krav og betingelser, der nu også møder alle os andre, inklusiv virksomhederne og deres måde at organisere sig på, tjene penge på, producere på, dele viden på, alle de her ting. De betingelser er de også underlagt. Så derfor, efter min mening, er der en fantastisk potentiale og en fantastisk værdi i at tale med de her folk og høre, jamen, hvordan er deres rationaler, fordi de ikke har prøvet andet. Det er jo ikke det samme som, at vi skal lytte på dem, men vi skal ikke nødvendigvis gøre, hvad de siger. Men der er ingen tvivl om, at på mange måder, så det de kommer med som deres intuitive, erfaringsbaserede rationaler, er meget mere logiske i forhold til de krav, som et digitalt netværkssamfund rent faktisk stiller til os alle sammen. Så det vil sige, at hvis man ansætter nogle af dem, eller lytter til, hvad de siger, eller kigger lidt på, hvordan de agerer, så vil ens virksomhed måske være mere parat til at agere i den virkelighed, som samfundet bevæger sig hen imod. Ja, det er i hvert fald sådan min grundlæggende pointe. Selvfølgelig igen med det forbehold, at man ikke skal gøre alt, hvad de siger, og de ikke er rationelle, fordi de jo også er unge og uerfarne osv. Det er den her generation, ligesom alle mulige andre unge, jo også ramt af. Men man kan lære en hel masse af dem, og faktisk også netop tilpasse sine måder at tænke tingene på, efter hvad de siger, fordi det faktisk på mange måder er rationelt. Hvis man nu kigger på dem som arbejdskræfter, som samfundsborgere, hvordan er det så, altså kvad den her brug af medier? Er de meget individualistiske, eller er de sådan mere samarbejdsorienterede? En ting, som er ret klart, både faktisk i min forskning og i anden forskning, er i hvert fald, at den her opfattelse af den her generation som en ekstremt individualistisk, ekstremt egoistisk generation, selvcentreret, det er helt forkert. Det er nærmest det modsatte, der er tilfældet. Den her generation er jo kvad deres opvækst i de her interaktive medier og i de sociale medier, simpelthen vokset op bogstaveligt talt hele livet, uden at have været alene. Man siger det her med, at det er en mig-generation. Det, man har misforstået i den beskrivelse, er jo, at den her generation faktisk er den første generation i moderne tid, der netop aldrig har været mig. De er bogstaveligt talt altid vi. Og det betyder, at eller det kan jeg tydeligt se, det er massivt i min empiri, når jeg taler med dem, er det nærmest umuligt at vride et jeg ud af dem. At det lyder jo utroligt, når man køber ind på den der almindelige opfattelse af, at de er individualister, men det er ikke desto mindre sandt. Den her generation måler alt relationelt. Men det er ikke det samme som, at de er sådan traditionelt fællesskabsorienteret, sådan i socialdemokratisk forstand. Der er ikke ret meget gør din pligt, kræv din ret over den her generation. Fordi den type fællesskab eller den type socialitet, som de dyrker, er ikke sådan en overordnet fællesskabs 70'er-agtig socialitet. Det er en meget mere nær relation eller relationel fællesskab, som de dyrker. Så på den måde kan man sige, der er lige en meget tynd rem af den her individualistiske hud, at deres relationer er meget nære, men at påstå, at det her det er en mig-generation, er decideret forkert. Det er en vi-generation, helt bogstaveligt og livslangt. Når du beskriver de unge her som nogen, der ikke agerer individualistisk, men mere på, på baggrund af et fællesskab, hænger det så sammen med alle de her feedback-mekanismer og likes og ting, som findes i de sociale medier, som de er vokset op med? Ja, det er jo i hvert fald det jeg synes, jeg kan se, at en generation, der har været vant til, at feedback er noget, man får hele tiden, om alt, fra alle, og som man i øvrigt også kan give til alle, og man kan give feedback om alt, ligegyldigt hvad man laver, og faktisk også i nogle tilfælde ligegyldigt, om det man laver er ligegyldigt. Så har de været vant til og erfaring med, at det er sådan, det fungerer. Det vil sige ligegyldigt, hvad de gør, hvad de siger, ja nærmest også hvad de tænker, så har de en umiddelbar kanal til at få feedback på det. Og den skal de selvfølgelig ikke bruge, men bare det, at der er kommet den her kanal for at få feedback hele tiden, gør, at de selvfølgelig søger den her feedback hele tiden. Det vil sige,
tidligere generationer, vi andre, vi har jo også behov for at spejle os i andre. Den afgørende forskel er, at vi lige pludselig har fået nogle medier, som gør, at vi kan spejle os i andre hele tiden, bogstaveligt talt, og ligegyldigt hvor vi er, og ligegyldigt hvad vi laver. Og det betyder så også, altså som sagt næsten, at de igen bogstaveligt talt definerer sig relationelt hele tiden. De definerer sig via feedbacket fra andre, fordi de kan få det her feedback hele tiden. Men samtidig så kan man sige, at vi har også skabt et samfund, hvor vi er i konstant forandring, sådan en slags beta-samfund. Er de så også bedre til at forholde sig til det, at leve i et samfund, hvor tingene skifter hele tiden, og der måske ikke går der ikke går et år mellem, man skal foretage sig noget nyt, eller flere år? Ja, det er også en central pointe, jeg kan se i empirien, netop det her med, vi kender alle sammen til forandringen. Altså, jeg tror, det er fra den gamle græker, eller helt tilbage fra de gamle grækere, at man snakkede om, at forandring var det eneste konstante, og det er der masser af sociologer og filosofer, der har beskrevet. Forskellen er bare, at den her generation har levet et helt liv, hvor de ikke har oplevet andet end det. Og det vil sige, at det er det naturlige for dem. Det betyder for eksempel, og det er sådan ret grundlæggende, at de er ikke særlig målstyret. Fordi i en foranderlig verden, det at sætte sig et mål, især et mål, der er lidt ude i fremtiden, gør jo, at hvis tingene forandrer sig, så er der en til vished grænsende sandsynlighed for, at det mål, du sætter dig, det er det forkerte. Så at styre efter et mål er faktisk ikke særlig rationelt. Det her er en generation, der er ekstremt målrettet. De er bare paradoksalt nok ikke målrettet mod et mål. Forstået på den måde, at det at have et specifikt, klart defineret mål, er ikke en særlig rationel strategi, og at de dyrker ikke det ene mål, men de mange mål. De er ekstremt ambitiøse og fokuseret på at have mange muligheder åbne hele tiden. Og det giver faktisk god mening i en foranderlig, som en strategi til at takle et meget foranderligt verden, at netop ikke være for målstyret, men at være, som de her er, startstyret. At man hele tiden har fokus på, hvordan man kommer i gang, ikke hvordan man ender. Så det har de det kan jeg se i ekstrem grad, at netop det her, det er en generation af målrettede, men startstyrede mennesker. Og sådan skal de også ledes, eller sådan skal man i hvert fald være opmærksom på, at de er, når man leder dem. At hvis man for eksempel stiller dem karrieremæssigt, en klar karriereplan, som strækker et par år ud i fremtiden, så skaber man illoyalitet, man skaber utryghed, fordi det har aldrig prøvet før. De har aldrig prøvet, at det er noget, som de har planlagt, at det holder. Så derfor, hvis man siger til dem, om 1 år, så skal du på det her kursus, om 2 år, så bliver du teamleder, om 3 år er du så mellemleder. Så siger man samtidig til dem, at jamen, den her belønning, som jeg har stillet dig i udsigt om 3 år, den får du aldrig. Fordi som udgangspunkt regner de jo ikke med at være der om 3 år. Så det vil altså sige, ved at gøre sådan, så gør man dem utrygge og illoyale i stedet for det modsatte. Så i virkeligheden har du en generation, der ikke navigerer efter et landkort, men efter en GPS? Ja, det er også noget af det, jeg kalder det i virkeligheden. Altså som overordnet metafor skal man tænke på den her generation netop som en GPS-generation, hvor det vigtigste er ikke, hvor vi skal ende. Når man først har indkodet destinationen i en GPS, så er den jo ligegyldig. Så den måde, man tænker på, den måde, man navigerer på, den måde, man styrer på, det er fokus på, hvor jeg skal dreje næste gang. Og sådan, det er også en meget god metafor for, hvordan de skal ledes, hvordan de navigerer den her generation. Det sagde erhvervsforsker Søren Schultz Hansen, der er ved at lægge sidste hånd på en bog om digitale indfødte på job, og den udkommer til januar.